Hallo. Endnu en glædens dag. I dag sidder jeg igen med vores helt fantastiske Alex, som endnu en gang har sagt ja til at være med i podcast. Det, er jo, det, det, kan, det, kan, ikke blive bedre, Alex. Det gør mig meget, meget lykkelig. Ja. Sidst der <laughs> snakkede vi om uh, din uh, sundhedsrejse, sygdomsrejse. Og den blev vi faktisk, vi fik ikke helt snakket den igennem, men vi fik den afrundet en, en lille smule. Jeg vil lige sige til dig nu, øh, hvor jeg har dig, at, at øh, folk vil rigtig gerne høre øh, om dig og kan godt lide at høre på dig, Alex. Øh, og det er jo mega, mega fedt. Jeg fik også en mail her øh, den anden dag om en, som også var rigtig glad for at, øh, at følge vores podcast. Øh, men hun havde lidt et problem med, at jeg er afbrød for meget. Øh, så, altså, og det er jo det her med den her interviewerrolle. Øh, for mig Den er helt ny, så jeg øver mig, Alex. Så hvis det nu er, at øh, du synes, det er irriterende, øh, så siger du bare til. Jeg kan godt øh, øh, tage det. Men jeg lover, at jeg gør mit bedste. Ja, det, det tager jeg meget let på. Så det... Om det, om det, tak <laughs> så Alex, vi fik snakket om eh, sidste gang, om, om alle de her forskellige ubalancer, du havde i gruppen og øhm, at at de forsvandt simpelthen og ja. du behøvede alligevel heller ikke at tage medicin for det så hvad hvad, hvad, hvad gjorde du Alex? ja, hvad gjorde jeg? Øhm, min øh, først og fremmest så kan man jo sige min, min umiddelbare Tilgang til det dengang, inden jeg tog den her rejse ind i øh, i sundhedens verden, jamen så var det jo netop at, kan man sige, løse problemerne isoleret. Man kan sige, der var et, og det er jo selvfølgelig nogle pæne ord, jeg kommer til at bruge nu, et dermatologisk problem, altså et hudproblem. Der var noget neurologisk, altså noget med nogle nerver. Det var de det betændelse, jeg havde nævnt. Der var noget kardiologisk, altså noget med hjertet. Der var noget gastroenterologisk, altså noget med mave-tarm-kanalen. Der var noget ørenes hats, altså jeg snorkede rigtig meget. Så var der noget ortopædkirurgisk, skrottegn røgmatologisk, altså det er sådan noget med knogler og noget med led. Og man kan sige, at hver en af de her. Øh, kan man sige. Øh, øh, specialer i virkeligheden vil jo behandle isoleret, i stedet for at se på hele mig. Og sådan var det jo også med, med mig selv i virkeligheden, at sige, jamen, og jeg erindrer, at vi også kortvejt eller jeg kortvarigt nævnte det i sidste podcast, men netop, at, jamen, hudproblemet øh, kunne løses med en steroidcreme, noget antibiotika, retinoidcreme, noget af det her A-vitamin, krads A-vitamin, der både kan smøre på huden, og man kan spise pilleform. Øhm, uro i benene af de her ting, er, er der, som jeg også havde, var, var er noget, man kan måske løse med, forskellige typer af piller, det er jo lige meget, hvad de hedder, mavesyren, problemerne og betændelsen i som skulle løses med nogle andre piller, øh, så videre, min, min allergi og så videre kunne løses med antihistaminer. Alt det her var ligesom, altså der var ikke et problem, der ikke isoleret kunne, øh, sådan lad os sige, lappes øh, øh, med en eller anden pilleløsning. Ja. Men, øh, Men hvorfor, Alex, hvorfor var det ikke nok for dig? bare tage de her piller her? Fordi du vidste jo godt, at, at det kunne løses med de her piller. Hvad fik der, hvad, Hvor er du anderledes end andre siden, at du tænkte? Det du er simpelthen ikke for mig. Jeg er nødt til at se på den underliggende årsag til min krop. Den sender de her signaler, som den jo egentlig gør. Der var noget i mig, der jo egentlig godt vidste, at jamen, betændelse i maveslimhinden løses jo ikke af at jeg spiser en pille. Jo måske akut kan det gå ind og lindre kortvarigt. Øhm, at man spiser en pille der hæmmer mavesyren. At jeg spiser at jeg at, at jeg spiser smertestillende medicin for at have ondt i et led, jamen det er jo ikke det er jo altså det, det giver jo næsten sig selv at, at det løser jo ikke den underliggende problematik. Øhm, og, og, og det var lidt sjovt, fordi at faktisk så gik der en rum tid før, at jeg egentlig helt begyndte, begyndte at binde mine symptomer sammen. Det var egentlig i forbindelse med, at jeg fik taget nogle blodprøver på et tidspunkt, hvor at jeg øh, øh, i, i blandt de blodprøver, jeg fik taget, også fik taget nogle lipider. Kolesterol blandt andet. Og det er jo en helt separat podcast. Ej, det, ja, nej, det er jo noget sludret. Det er fire separate podcasts ja, med kolesterol. Ja og overhovedet bare at scratch the surface. Øhm, så det, kommer, det, det, det vil jeg ikke gå så meget ind i nu her i, i dag, men, men, men igen, der var noget af det, der var, lad os kalde det, for I dag er det ikke noget, jeg er bekymret for overhovedet, og i virkeligheden så var alt, måtte jeg aflære alt det, jeg havde tillært mig om lipider. Jeg troede, jeg vidste noget altså om det, gjorde jeg ikke. Yeah. Ja, det er i blodet. Vi lærer jo, at det oh, fedt er, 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 er farligt, og det er jo ja. sådan den gængse, og ja, det må du så aflære. Ja, sikkert noget røvligt. Ja. ja hvad det, øh, øh, men igen, så var det så var det egentlig, egentlig lidt af den rute, at jeg sådan opdagede flere forskellige læger rundt omkring i verden, øh, hvad hedder det, øh, øh, som lidt som jeg er i dag var begyndt at tænke anderledes igennem deres egen sundhedsrejse. Øh, der var en kardiolog øh, fra øh, hvad hedder det som var medical director i noget der hedder diet doctor i Sverige en der hedder Brad Shirt. der var en australier der hedder Paul Mason der var en, nefro, en nefrolog, øh, der hedder Jason Fung der var en øh, hvad hedder det, øh, der, der var så mange researchers der var så mange inden for alle mulige forskellige specialer nå øh, Nadira Lee han er også kardiolog øh, der, der der altså alle forskellige specialer hvor det var ikke kun et, en niche ting inden, inden, for et speciale. Der, der, var simpelthen altså læger i hele verden inden for alle specialer, og jeg har aldrig vidst det her. Jeg er aldrig blevet præsenteret for de her ting her. Psykiatri, øh, psykiater, der, der behandlede med, med livsstil og alt det her. Og så var det, jeg var begyndt at grave ned i alle de her ting her, og, og, og kan man sige, gik til lectures med dem, øh, hvad, der, hvad man nu altså, kunne, kunne, finde online om, ikke andet, så havde jeg jo fået en uddannelse, der kunne, der kunne hjælpe mig lidt til at sortere noget af den information, der blev præsenteret derude. Og så har jeg jo så ladet mig rive med på en eller anden måde. Øhm, og igen her, som vi jo også har nævnt før, så er det jo, jeg har jo mere eller mindre nok brugt mere tid på den slags research, øh, alt det, jeg ikke har fået at vide på lægeskolen efterfølgende, end jeg har brugt der tid på lægeskolen. Og jeg skal lige altid sige, at jeg har godt nok brugt mange timer på lægeskolen på at lære ja. om en masse ting. Og mange ting, som jeg selvfølgelig også bruger i dag, og som selvfølgelig er super brugbart men den der sådan årsagsbehandling eller den Lind kigge på det igennem den linse der hedder altså årsag root cause ja. som det så hedder ja. på dansk. Og det er jo spændende ja. fordi du, du altså når, når, når vi to vi sidder og snakker så virker det jo så fuldstændig åbenlyst for jeg kommer jo nøjagtigt samme sted fra. Jeg har altid spurgt Jamen, hvad kommer det af? Og det er sådan set, uanset om det er mentale problemer, eller øh, det er øh, nogle mønstre og vaner, altså, hva, hvor, hvor er det blevet og skede? Hvad er råden til det? Men, men, og det kan dig og mig, og så sidder vi der og klapper hinanden på skulderen og siger, ej, du er bare ligesom mig. Altså, vi er bare ens, fordi vi vil, vi vil finde råden. Men der må jo være en... En forskel. Jeg ved godt, der er mange derude, også mange, der lytter til den her podcast, som gerne vil finde ruden. Men, men hvad er dit bud på, at, at, at vi ikke. Hvor, hvorfor får vi? Hvorfor er det ikke alle, der, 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 der har den her øh, tilgang til det? Er det fordi, vi er så autoritetstro? Er det fordi det bare aldrig altså det, det er ligesom ikke nogen. Der er ikke nogen, der siger noget i det. Nej, der er ikke rigtigt. Altså, der er mange, der ikke siger noget. Jeg tror også, der er mange, der desværre. Altså, jeg har nok, og måske mere end andre, en sådan hyper-nysgerrighed på verden omkring mig, og på konstant at blive klogere. Altså, hele tiden. Øhm, også i næsten patologisk grad, hvor hvis der går mm. en dag forbi, hvor jeg ikke er blevet klogere på et eller andet, så kan ja. jeg næsten ikke mig, mig selv. Me too. <laughs> øhm, men, man kan sige, det er jo Altså, igen, vi er jo... Og det lyder så det lyder næsten forkert at sige, at vi er ind, altså som, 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 læge, som lægefolk, at vi er blevet indoktrineret til ligesom at tænke på en bestemt måde. Øhm, vi, er, vi lærer, at øh, det, det handler om, det er, at man skal finde den kasse, patienten passer ned i. Den diagnose, patienten passer ned i. Øhm, og det, der jo ofte mange gange er, og så har vi opfundet en masse diagnoser øh, og, og ting og sager, hyperkolesterolemi eller alt muligt andet, hvor man siger, men hvad er det, der er for enden af alle de her diagnoser? Det er et præparat. Mm. Det er et præparat. Altså et eller andet medicinsk, der skal, eller kirurgisk i øvrigt, øh, der skal løse patientens problem. Øh, det er jo lidt det, jeg, det er jo sådan, jeg er opdraget så, ja. så ja, det vi definerer et eller andet og så hvis patienten falder udenfor der, jamen okay du har forhøjet blodtryk, godt det, det skal du have en pille for du har forhøjet for lidt af det eller for meget af det, eller du har ondt der eller, altså, og så kan man sige og så, lø, og så løse det med med, ja lappeløsninger <laughs> ja, men jeg sy og jeg synes jo det er interessant og... Og, og jeg kan også mærke en lille tåre i mit ene øje når, når, når du fortæller om det her, fordi jeg har svært ved at forstå, og det er måske bare den verden, jeg kommer fra, det her med, at, at man ikke ser kroppen som, at, at altså, den kan jo ikke sende en mail. Så hvis den skal sige til dig, at det her, det bryder jeg mig ikke om, så kan den jo ikke gøre andet end at vise symptomer eller smerter, for eksempel. Og det svarer jo til, at vi ligger hånden på en varm kogeplade, så kommer der også et smertesignal. Så den, den kan jo ikke gøre andet end at, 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 at komme med de her, øh, og, og det, det, altså, hvad, ja, hvad skulle formålet, altså, jeg, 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 er nysgerrig på, hvad tænker alle andre, at er, det den her med, som vi talte om sidste gang, jamen øh, øh, du har bare været så uheldig at trække det korte strå i helbredslotteriet, eller øh, nej, men det er nok bare fordi, at, øh, at det er, er arveligt, dine kollegaer tænker de sådan, eller eller at, øh, får man bare ikke lavet den her connection generelt? Tænker de, at, at, at medicin er den eneste løsning? Jeg ved godt, det kan du jo kun gætte om, og det er måske at... en generalisering, men... Altså... Nej, undskyld, der var jeg ved at afbryde dig. Nu skal vi passe på, at vi ikke får... <laughs> ja, vi, vi, skal ikke have flere hater-mails. <laughs> nej, prøv at høre her. Nu, i virkeligheden, når, man trykker, når jeg trykker mange af mine kolleger på maven, så ved de jo nok godt mange af de her ting. Til, med mange af tingene. Øhm, men vi er ikke oplært i, man kan sige livsstil. Jamen, hvad er det? Hvad betyder det? Hvad er det det der med at spise, og hvorfor, og hvad skal man spise, og hvad er det med træning og alle de der ting. Der er så mange ting som det kan man sige den par blyterm, der hedder livsstilsændringer ja. eller livsstils vi ved ikke, vi vi er ikke oplært i det, så vi ved ikke rigtigt hvad vi skal gøre ved det. Altså vi har en time på seks år på Københavns Universitet omkring ernæring. Ja. Altså så det det det, det. Mere, mere, er der ikke at rute med. Så det bliver for uoverskueligt og så, måske. Ja, og og, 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 man kan sige, så er der bare generelt en, altså, og, og, og igen, det, nu har jeg jo efterhånden set de sammenhænge, og jeg har set ting for dufte af, den, af, af den blå luft øh, øh, med, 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 med men, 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 men jeg vil sige, der er også lidt en modstand med mange sygdomme i hvert fald til, at, at det er som om, at det er næsten, jeg ved sgu, man kan sige, at det er for godt til at være sandt, at nogle læger, du ved sådan, der er en eller anden, mm, der er en eller anden resistens i lægefaget generelt mod at tro på, at at, at, at livsstil kan fikse mange af de her ting her. Mm. Det er næsten for godt til at være sandt. Det er for nemt. Yeah. Øh, og der er jo måske også mange, der vil tænke, jamen hvad fanden har jeg? Altså, de, de er også måske, de har lidt neglect for det, for hvad fanden skal vi så begynde at lave? Altså yeah. hvis ikke jeg kan udskrive medicin og lave diagnoser og sådan noget, så har, altså så yeah. ved jeg ikke noget om noget andet. Fordi vi har ikke jeg har jo måttet tillære mig alle de her ting. Det ikke noget, jeg har lært nogen steder, og jeg har brugt tusindvis af timer på det. Det er der jo mange, der ikke har de timer i øvrigt. Jeg har haft god tid åbenbart. Øh, <laughs> øh, øh. Men, og, men problemet er, når lærerne ja, ja. så også bliver syge, og det var jo ligesom det, der skete med dig. At så står man der, og. Og der er så, det her medicin virker måske ikke 100% efter hensigten. Der kommer bivirkninger af medicinen, så skal man have noget medicin mod bivirkningerne. Det kunne jeg forestille mig sker rigtig, rigtig ofte. Men så sådan en som dig, som jo så blev, blev syg, fik nogle signaler, kroppen sendte nogle signaler til dig, om at der var noget, du gjorde, som var forkert. Ja. Yeah. Og det tog dig så ned af den her vej. Hvad tror du, hvis du sådan skulle være... Hvad, hvad tænker du er den største synder i, i vores øh, øh, samfund. Hvad er det for en ingrediens, vi bliver allermest syg af? Øhm, altså nu, nu kan man sige, at øh, vi to er er, jo, er jo uden tvivl øh, fuldkommen enige om, at hvad vi propper i munden, øh, det betyder mm. mere, altså igen. Det er jo ikke noget, jeg har lært fra barns ben. Det er jo ikke noget, jeg har lært på læsning. Det er jo noget, jeg må tillære mig, men, men, men det er jo gået op for mig desværre. Nej, ikke desværre. Heldigvis, undskyld. Ja. Det, øh, men, men desværre, først, først sent i mit liv, hvor meget det betyder, hvad det er, vi prøver i hovedet. Mm, yeah. øhm, man kan sige, at, og, der, og der er ingen tvivl om, at det er en kæmpe hammer, øh, når det kommer til at fikse forskellige ting. Ja. Øh, øh, og slå søm i, for, øh, søm i forskel. Det, det, der er masser af sygdomme med løse søm, hvor, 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 den kæmpe hammer, der hedder ernæring, det kan løse meget af det. Ja. Man kan sige, i min Åh, rejse, det er altså et poetisk ord, men, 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 i min, min tur igennem alt det her omkring sundhed og helbred og alle de her ting her, der, der kan man sige, der gik det også op for mig stille og roligt, at uanset næsten hvem jeg lyttede til, så er der nogen, der ved lidt mere om det ene, og nogen, der ved lidt mere om det andet, og så videre, så videre. Men, men det var lidt de samme syv temaer, som gik igen. Mm. Øhm, og det var sådan, det var næsten bemærkelsesværdigt, hvor igen, så kan man sige, jamen der, altså mange gange, så handler det jo også om for os læger, at vi, altså, vi skal selv connecte nogle af de datapunkter, vi finder en gang imellem. Ja, og vi skal nogle gange også stille spørgsmålstegn ved, hvordan at andre har connectet de datapunkter, for I ved gud om, hvor er der mange datapunkter, der er connectet, som har øh, øh, resulteret i guidelines. Vi lærer, vi elsker jo guidelines øh, for alt muligt forskelligt, og hold op, hvor er der mange dårlige guidelines derude, for hvordan vi skal behandle eksyset, alt muligt mærkeligt. Ja, og mm. når man kigger på det bagvedliggende data og de bagvedlæggende studier og alle de her ting, så man først går det igennem, så siger man, prøv at høre her, det, det kunne have været kombineret på 8.000 forskellige måder, nu blev det lige på den her måde, og så behandler vi det som hellige skrifter i virkeligheden. Ja. Øhm, og ikke som guidelines, som ordet jo et hensyn til, at det er en guideline. Ja. Øh, hvad hedder det, øhm, men, nå, det var lige et tidspunkt. tilbage tilbage til du her med, at, at der var ligesom syv ting, der blev ved at gå igen Øhm, og det er jo det lidt, jeg sådan har i, i min egen lille bæk, i min eget hoved, for jeg kan, jeg kan egentlig godt... De syv søjler? Mine syv søjler, at det, jeg kan godt lide kasser. Når det kommer til de her ting her, så kan jeg egentlig meget godt lide, at der er en eller anden form for orden, så når vi skal gå ind og regulere, og det var også det, jeg endte med at gøre med mig selv, og sige, men okay, øhm, hvordan løser vi det her problem nemmest? Det var stort med et problem foran hvordan løser vi det nemmest? Øhm, kan du huske, hvad du stoppede med først? At gøre. Ja, men altså, i virkeligheden så... Øh, ja, kan jeg huske det? Nej, jo, det kan jeg godt. Øh, meget af det startede med øh, ernæring. Det startede med øh, low carb. Det startede med at skære kulhydrater fra. Så du droppede øh, simpelthen sukker, og alle de andre raffinerede, øh, og, og brød ja, kan, og pasta? Og... I hvert fald i de mængder, øh, og proteinboller, og, øh, og øh, masser af proteinpulver, men jeg ved ikke, hvor meget er sukker i. Og... bare Ja, og det er også det. alt Jeg, ja, jeg havde ja. førhen, jeg trænede jo, jeg havde jo ikke skænket en tanke om, altså på trods af, at jeg træner men på trods af faktisk, hvis du kiggede på mig fysisk, så så jeg faktisk, altså det må man måske godt sige, men selv, det må hardt. man gerne sige. Det må jeg har man gerne sige. Det var meget Så du kunne ikke se på mig, at min krop var syg. Andet end måske, at det der, som, det der kom til udtryk gennem min hud. Ja. Øhm, men, men ved Gud, om der var noget indeni, som ikke var, som det skulle være. Øhm, og så var det jo langsomt, at tingene begyndte at løse sig, og, og, og igen, så, så, meget af det igen, det, det var, min rejse er lidt sjov, fordi at jeg kom ind i det på sådan en lidt skæv måde gennem nogle blodprøver, som egentlig ikke rigtig havde noget med min mavesmerter, eller min uro i benene, eller min alt muligt andet at gøre. Så kom jeg ind i den her sfære her, der handlede meget om, hvordan vi spiser, og hvorfor vi spiser, som vi gør, og alle sådan nogle ting, begyndte at lave op i, hvordan jeg levede, sådan rent ernæringsmæssigt. Og så var det faktisk først der, at jeg sådan, du ved, lidt retrospektivt fandt ud af at tænke, gud, jamen jeg har jo egentlig ikke haft et tilfælde af de der nællefeber, som jeg havde ellers rigtig tit. Gud, de der mavesmerter, hmm, øh, de der, det der uro i benene, min hjertebanken, alle de her ting. Der. Det var sådan så først... du opdagede jeg... det på bagkant? Jeg opdagede det på bagkant, og, bræ og brækkerne begyndte lige så stille at falde på plads for mig. Ja. Fordi så var det jeg jo også, når jeg så havde været væk fra, fra, øhm, øh, fra, fra alle de her øh, giftige fødevarer, et stykke tid så når man en gang imellem og det gør jeg jo stadigvæk fordi at jeg er ikke perfekt. Øh, men, men at man stadigvæk en gang imellem øh, og det, men forskellen fra fra i dag til den gang var i dag er det jo et helt bevidst valg. Ligesom helst ja. drikken gin and tonic, det er et bevidst valg. Jeg ved godt at alkohol i en hver mængde er toksisk. Ja. Cigaretter i en hver mængde er toksisk. Sukker og igen det er måske lidt kontroversielt at sige i en hver mængde er om ikke andet en low grade Ja. low gradients toksin, ja, ja for ja. Øhm, store udsving af blodsukker og sådan nogle ting. Det er sgu ikke godt. Ja. Øhm, men jeg tilvælger det en gang imellem. Men men jeg kommer også mange gange til at betale ved kasse 1 Det er mm. så ikke fordi at min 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 mave sæk øh, øh, hvad kan man sige går går helt i går helt smadre igen. Men man kan sige nogle af symptomerne med hjertebanken og og uroen og i øvrigt også de med øh, kan man sige de de fordøjelsesmæssige ting, som de kan ret hurtigt godt komme tilbage. Mm. Øhm, og det er bare en intro igen en. Øh, og det er jo igen en mail. Altså, det er jo igen kroppen, der siger, hvorfor gør du det her mod mig, Alex? Det kan da godt være, du synes, det var en super god idé at drikke gin tonic og danse hele natten. Ja. Æ, fordi det havde du det sjovt ved, og øh, alle pigerne blev glade. Men hvis du ser fra mit perspektiv, det er ikke din krop, der snakker, Alex. Ja, det er din krop nu, okay. så, øh, øh, så synes jeg faktisk ikke, det var særlig sjovt. Det gør ondt på mig. Jeg kan, jeg kan ikke lide det, du har gjort noget, der var slemt. Så det er jo bare det, den fortæller. Og så kan man så vælge at lytte, eller man kan sige, det forstår jeg godt, lille krop, øh, ja. jeg, jeg skal nok lide, med at man gør det så ofte mere. Jo, ja, men præcis. Og det er jo, altså det, er jo, det, er jo det, kroppen fortæller øh, os, når vi har tømmermand jo, blandt andet. Mm -hmm. altså, den følelse kender alle jo. Og det er jo ja. derfor, at man ikke, øh, kan man sige, gør det, øh, forhåbentlig da, gør det så tit. Øh, hvad hedder det? Men igen, faktisk også, kroppen er jo et fascinerende biologisk maskineri. Altså, altså, også, hvor meget kroppen kan vende sig til. Ja. Øhm, og, og det han er her... lidt dårlig hele tiden, så mærker man det ikke så meget. Nej, det gør man nemlig ikke, fordi det er lidt det samme som, at, at det er lidt om, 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 så det handler om, lad os om det handler om smertestillende opioider. Vi ved, at jo, flere, jo mere man spiser af dem, jo mere skal du have af det, fordi kroppen er ret smart. Den begynder mm. at nedregulere de receptorer, som ligesom skal stimuleres af, af, alt det her opioid her, som gør, at du skal have mere og mere medicin for at få den samme effekt. Det er lidt det samme med rygning. Jamen, altså, der vil også være mange, som siger, men, jamen, altså, hvor kan sige, du mærker ikke på samme måde, når du, altså, om, altså, folk, der ryger 40 om dagen, får ikke det samme kick formentlig af hver smøg, som man gør, hvis man kun, hvis man aldrig røger røg en enkelt. Øh, der er ingen tvivl om, at jeg bliver hamrende nikotinsk hvis jeg tager et enkelt sur af en smøg. Det har jeg da prøvet. Jeg er du sindssyg? <laughs> øh, hvad hedder det? Men, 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 det gør, det gør en, en kæderyre, Det gør en ikke på samme måde, fordi kroppen vender sig til det. Og hvis det du spiser være... en post blandt så vi, altså, der er mig, vi vil jo ligge og rulle rundt oven på hinanden og have ondt i maven og, ja. og falde i søvn og blive en væske helt vildt og øh, have det, dårligt og, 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 og tømmer man jeg, jeg, spiste jo noget forrige sommer, hvor det næsten er ødelagt hele ferien. <laughs> For, for i sommer, altså, og det er jo helt ærligt, øh, jeg rører ikke slik og sådan noget mere, øh, øh, fordi jeg kan simpelthen ikke tåle det, og, og, altså det kan jeg bare ikke, øh, og jeg, øh, jeg er ikke villig til at betale prisen, og det er jo Nej, der, det så er kommet til, det er, jamen jeg gider simpelthen ikke at have ondt i maven i fire dage øh, øh, bagefter. Så det, det, er jo, det, det er jo bevidstheden, og det er jo faktisk det, jeg også godt kan lide, Alex. Det er, at både der er mig og generelt i podcasten, der forsøger vi at trække kardinet fra for at sige, jamen behøver jeg at drikke hver drikke, fredag, lørdag? Behøver jeg at, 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 at drikke en flaske rødvin hver fredag? Ja, eller mellem, hver aften, når man kommer hjem fra arbejde? Eller hver aften? De der to glas vin, der ødelægger søvnen hver eneste nat. Ja, selvom vi måske Nemlig. ikke to, ja. Nemlig. det. Hvad de Og det er bare ikke gratis. Men jeg ser jo igen alle steder fra den her for det første den her ansvarsfralæggelse, men også den her, øh, den her med, hvor, hvor at vi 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 er urealistiske, fordi vi siger til os selv, det sker der nok ikke noget ved. Øh, plus det selvfølgelig er blevet normalt, at alle lider af noget. Men altså det er klart, jeg får jo ikke kræft, fordi det gør jeg ikke, og jeg får heller ikke diabetes, fordi det gør jeg selvfølgelig ikke. Men jeg kan så godt være bange for at børnene bliver kørt over, eller jeg bliver fyret for job, og som jeg ting jeg måske ikke har så meget erfaring med alligevel. Men jeg, det går jeg bange for. Men jeg er ikke bange for at jeg får kræft på trods af at øh, øh, mange omkring mig har det. Jeg er heller ikke bange for, at jeg får type 2-diabetes, fordi det, øh, øh, det sker nok ikke for mig, på trods af, at rigtig mange mennesker, de får det. Og det, som jeg synes jo er så ufatteligt fantastisk øh, og vigtigt at pointere, det er, en for eksempel en type 2-diabetes, den er jo lang tid undervejs. Det er jo ikke sådan, at det lige skete øh, en måned, du har spist. Det, har du, det er jo en ubalance, du har udviklet over en lang periode og jeg tror faktisk, at de fleste, flere kommentarer til det, jeg tror lige for, for at gribe det sidste, du sagde her, jeg tror at de fleste, og det ved læger ikke engang, altså øhm, mange læger gør jeg i hvert fald ikke, men, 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 men underliggende sygdomsprocesser, som vi snakkede om sidst, alt det her subcellulære patologi, alt det her, der ikke fungerer helt ned på celleplan, altså prædiabetes og præprædiabetes, øhm, det starter jo nogle gange, altså 10-15-20 år før, mm. at man begynder at se nogle elevationer i faste blodsukker og alle de her ting her. Mm. Og patologien, altså alt det skrald, der kommer med for meget insulin i blodet og inflammation og alle de her ting her, jamen det begynder langsomt at, og kan man sige, at, at lave ravage i systemet før alt det her. Der er mange i øvrigt uh, uh, type 2-diabetikere, som de, det, deres første symptom på type 2-diabetes, det er den dag, de får deres første hjertetilfælde. Ja, ja. Yeah. De første blodprop i hjertet. Fordi de har altså gået og haft, øhm, kan man sige, kronisk eleveret insulin, inflammation. Og vi ved jo, at kardiovaskulær sygdom er inflammatorisk i, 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 i sin natur. Så tager vi ikke den snak omkring, hvad, hvilken rolle kolesterol og sådan nogle ting og sager spiller lige i dag, tror jeg. Men, men det bliver vi nødt til snart. Ja, men det skal vi nok snakke om, for det er <laughs> jo meget komplekst. Men, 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 øhm, men øh, pointen er bare, at meget af det her, det, det, det er jo undervejs længe. Ja. Og i øvrigt, så har vi jo i og oh, jeg har flere ting, jeg lige skal nå at sige her, øhm, jeg har, man, man kan sige, at, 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 at det, der så desværre er fejlen ved systemet, det er også anerkendelsen af, at jamen et langtidsblødsukker, det kan godt være, at vi har en grænse, der hedder 48 i langtidsblødsukkeret. Så den er Har du diabetes? Har du ikke diabetes? Ja, mm. det er cirka det. Ja, øhm, Jamen, hvis du ligger på 47 langtidsblodsukker, så har du jo ikke diabetes. Det skal nej, men, du huske nej, på, og de så er der jo ikke noget galt, jo. Nej, men de fleste læger, jamen, og, igen, nu arbejder jeg jo i en anden virksomhed, hvor vi, hvor, hvor vi hjælper folk med at komme af med type 2-diabetes, og som vi i stor stil har succes med. Men nogle af de historier fra egen læger der, hvor man kan sige, jamen, altså patienter, stakkels patienter, der er kommet op til deres egen læge med langtidsblodsukker på 45, og som bare har fået at vide, nå, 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 men det er fint nok, det er, du har ikke diabetes endnu, vi kontrollerer det igen om et år. Hvor man bare kan tage sig selv til hovedet ja. og tænke, hvad foregår der? Ja. Altså, det er en fuldstændig mangel på forståelse af, at det er patologisk også at have et blanktidsblodsukker på 45, og på 44, og på 43, og så videre. Vi ved, jo højere det er, ja, ja, jo værre vil det formentlig være på sigt. Mm. Men den her manglende basically erkendelse af, at der skal gøres noget, og der skal gøres noget i tide, og det ja. er bedst at forebygge, og ikke først begynde at reparere, når ulykken den er... Sket. Og generelt at forebygge. og, og, og det, jo, det, det ligger så også op i det, som, som jeg nævnte før, det her med, jamen det sker nok ikke for mig. Og det er den her, vi går i den her overbevisning om, at jamen det sker nok ikke for mig. Det, det, er, naboen. det, det er naboen. det sker for. Og, og så når det så sker, så bliver vi helt paniske. Og så begynder nogle af os måske at tage noget ansvar for vores sundhed. Men hele den forebyggende Rejse eller snak eller øh, øh, information, øh, den er vi ikke rigtig interesseret i. Ligesom når jeg hører nogen, der siger, øh, jeg, jeg, at altså, jeg kan jo spise, hvad jeg vil. Nå, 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 når nå, nå, nå. du er en af dem, der kan spise, hvad... Og den hører jeg tit. Eller, henter, eller en, der siger, at min veninde hun kan bare spise præcis, hvad hun vil. Nej, det kan hun faktisk ikke. Det kan godt være, at hun ikke bliver overvægtig af det, men hun kan faktisk ikke spise, hvad hun vil. Hun vil bliver lige jeg... syg. Nej, men i hvert fald i en begrænset for mange, kan vi man sige, specielt unge mennesker, kan man sige. Vi har jo igen det her maskineri, vi render rundt, det her, den her kødmaskine, vi render rundt med. Det er jo et, det er jo et, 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 et igen, et fascinerende hylster, vi har, og det er ret modstandsdygtigt, så mange kan i mange år godt gå rundt og gøre de her ting her. Igen, mm ryger, der kan ryge i 50 år, uden, jo jo, mange af dem, så kan de have lidt nedsat lungefunktion, nogle har meget nedsat lungefunktion, det er jo ikke meget forskelligt, hvordan er kropperne reagerer, og igen, langt de kan man sige, de færreste rygere, selvom at vi ved, at rygning disponerer til lungekancer, jamen det er egentlig de færreste rygere, der får lungekancer, så kan det være, at de dør alt muligt andet, men man, det er mere for at sige, at, at, at prisen kommer for langt de fleste på et eller andet tidspunkt. Det er ja. lidt forskelligt, hvornår den kommer, for forskellige mennesker, fordi det kan godt være genetisk betinget, hvor, hvor sensitiv vi er over for oxidativt stress, og alt muligt andet. Ja. Men, altså, der er altid en debt to be paid. Ja. Og I øvrigt, lige mens jeg husker det nu her, fordi det er opmærksom, og det er kun lige fordi, at jeg, hvis jeg glemmer jeg det, og nu fik vi jo talt dig selv ud af en tangent, og det, øh, øh, er jo et, det kan godt være et problem. Det er sjammen. Selv for undertegnet. Men... Den opmærksomme lytter øh, vil jo øh, øh, påpege, at jeg nåede aldrig at nævne, hvad det var for nogle syv søjler, som jeg endte med at kredse omkring. Det ved jeg ikke, skal man have en cliffhanger til næste podcast? Jeg øh. synes, du skal nævne de syv søjler, og det er fordi, vi har kun lige enkelte få sekunder tilbage. Og så starter vi simpelthen næste podcast, Alex, med at gennemgå de her søjler. Ja, jamen. Så fortæl hvordan... lige, hvad de er for nogen jamen det er jeg glad for, at du spørger om, øh, Patricia. Øhm, det, jeg fandt ud af, det var, at de fleste, når man ævlebævler om sundhed, om forebyggelse, om revertering, altså øh, tilbagegang af kronisk sygdom osv., osv. Jamen, så var det de samme syv ting, der blev ved at gå igen. Øhm, jeg arrangerede øh, dem i en pyramide, ikke nødvendigvis fordi igen et hus, altså der, det har behov for mange, det kan godt være, at der er nogle dele, der er lidt vigtigere end andre, men, men for at man har en vel, et vel, velfungerende hus, så er der altså mange ting, der skal spille sammen øh, på forskellige måder. Øhm, og, og jeg har ligesom arrangeret en pyramide, hvor jeg har søvn faktisk nederst, fordi der er ingen tvivl om også, at, at, at dårlig søvn er en, er en desværre en, en pandemi i virkeligheden. Mm. Søvn, god søvn er absolut vigtigt. En anden af helbredsøjlerne, det er det vi kalder, det er det, jeg kalder ernæring, og i virkeligheden også fravær ernæring, altså faste, øh, som man som også er et værktøj, man kan bruge til, til, til rigtig mange ting. Så, man, så er det det, man kalder. Øh, hormese hedder det i virkeligheden Det er i virkeligheden akut stress Altså hvad, hvad vi ikke dør af bliver vi stærkere af I virkeligheden øh, Altså kortvarigt intens stress Kan kroppen rigtig godt lide Sådan noget som træning for eksempel er jo en kortvarigt intens stresser Så har vi det mentale helbred øh, Ingen tvivl om at, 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 at Hvad hedder det vores, Altså well being i virkeligheden I godt, kender et rigtig godt dansk ord Velvære, øh, mentalt helbred Hyper vigtigt når det kommer til Et langt og et sundt liv Ja. Så har vi det, der hedder natureksponering, Sol øh, soleksponering, lys, øh, grounding, kom ud og simpelthen få gå på, med med baretær på græsplanen og komme ud i en skov og komme ud og gå ved Negative ioner. Alt muligt forskelligt. Altså, det er jo også, altså, det er så undervurderet en søjle, når det kommer til ens øh, fysiske... Arh, men det bliver jo for hula -bula. Det er jo sådan ja. for alt, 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 for alternativt, det der med frisk luft og natur. Ej, nej, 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 nej. Lad os sidde inde i vores betonkasser i kunstige belysninger, og så med lukkede døre og vinduer. Men, man, kan jo næsten ikke lade være, så altså folk, der siger sådan noget, og igen også mine kolleger, kan jo ikke lade være at grine af det, altså lidt i virkeligheden. Og jeg har jo selv været der engang, så det er jo sådan lidt tragikomisk i virkeligheden, men, men, men det er jo folk, der ikke ved, hvad de snakker om, desværre. er mm. svært. Mm. Hvis vi lige skal nå at nævne de sidste You're to... Det jo back to basics, jo. Yes, back to basics, og det er den, den, en, den næst sidste, det er den, der hedder fravær af kronisk stress og toksiner. Altså en ting er, hvad vi skal bruge, en anden ting er også, hvad vi bestemt ikke skal bruge. så er kronisk stress, basically har vi jo, at det er jo som at have bilen i frigiver, og så bare hamre speederen i bund. Det, er, det, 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 det river i systemet, og på en negativ måde. og, og man kan sige, at kronisk stress kan komme mange steder fra, og det kan vi tale om i, i næste podcast. Mm og toksiner kan også komme mange steder fra. Ja. Og det er jo alt fra ting, vi smører os ind i, til ting, mm. andre er sprøjtet med, og så videre, og så videre. Og præcis. hvis vi igen, nu jabber vi det lige, men den sidste, det er det, jeg kalder, øh, med et lidt pænt ord, eksogene molekyler. Øh, det er i virkeligheden alt det, som vi ikke helt kan få udefra. Øh, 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 det kunne for eksempel være øh, øh, supplementer af forskellige slags. Og det er også i den kasse her, hvor der er medicin i virkeligheden. Altså alt, alt, hvad vi sådan kan tage for at prøve at optimere vores biologi på en eller anden måde. Fordi der er, nogle gange midlertidigt, nogle gange permanent behov for øh, det, for ligesom at opnå optimal helbred. Og hvad er så optimal helbred? Ja, det er så samtaleemne en anden dag. Den, også... Og den følger vi op på øh, næste gang. Tiden er simpelthen gået, Alex. Vi laver en aftale om at lave en ny podcast, og så fyrer vi simpelthen de her øh, søjler af. Det skylder vi ligesom øh, lytterne. Nu er de rigtig blevet teaset på det. Det var ja. en fornøjelse, Alex. Æm, ja, vi øh, snakkes ved og ja, øh, og tusind tak for i dag.